Det er sidste afdeling af Godmorgen Danmark på den her torsdag. Og vi kommer til at vie de næste minutter til mennesker. En gæst, Dennis, der ved rigtig meget om et lille felt, nemlig computerteknologi. Ja, og det gør vi, fordi at vi i denne her sommer hylder nørderne her i Godmorgen Danmark. Altså dem, som er vidende, dem, som er kloge, dem, som bidrager til en masse forskellige spændende ting til hele verden. Faktisk er det nogle af de mest spændende mennesker at tale med, ikke? For Jo. det er nogen, som virkelig ved, hvad det handler om. Og det ved Dennis. Og nogle gange så kan nørd godt være lidt et negativt lavet ord. Det er det bestemt ikke i Godmorgen Danmark i denne her sommer. Og en af dem, som vi netop har besøg af nu her i Godmorgen Danmark, det er dig, Dennis. Hej. Smailovic, godmorgen og velkommen til. Tak. Teknologinørd. Ja. Det har jeg fået lov til at kalde dig. Ja. Inden vi lige skal tale sammen, Dennis, om hvad det er, du går og interesserer dig for, så skal vi lige se et lille klip med nogle mennesker, vi har været ude og spørge på gaden, hvad de egentlig tror og mener en nørd er. Prøv at se med her. En nørd, det er i hvert fald en, der har briller, og som regel også grydehår. Shorts om vinteren. Sokker i sandalen. En, der laver lektier. Ja. En nørd er meget indadvendt og kedelig. Fordyber sig kun i én ting. Jeg har en eller anden idé om, at nørder er ret seje, faktisk. Og tør være sig selv og stå inden for det, de synes er interessant. Nå, Dennis, hvad mener du om det her? Ja, det der med at være sej, det var den eneste, der ikke passede. Men jeg synes, det er lidt skræmmende, at når man tænker på, at sådan nogen som mig, jeg synes, at vi kan utrolig meget, men hvis det virker som om, der bliver skabt en eller anden kløft, og der kan jeg jo godt blive bange for, hvad der så kommer til at ske, hvis folk går og er bange for sådan nogen som mig. Og det er jo netop det, vi prøver at gøre op med Ja. her i Godmorgen Danmark i løbet af Vi er sommeren. ikke særlig farlige. Nej, det er det. Og vi skal høre lidt mere om din interesse, din store passion, som er teknologi. Ja. Hvornår fik du egentlig en interesse for computerteknologi, Dennis? Det er lang tid siden. Det var tilbage i første klasse, der var der en pædagog, der tog en masse gamle computerdele med. Og så pillede vi sådan nogle blæsere ud af dem. Og de kunne dreje rundt, og det var super sjovt. Men på et tidspunkt så fik jeg den her idé, at hvis man nu tog en papkasse og puttede udenom den her blæser, så kunne man få nogle tennisbolde til at hoppe op og ned. Og hvis man så klippede hullet det helt rigtige sted, så ville nogle af de her bolde hoppe ud, og så ville man have en lottomaskine, hvis man skrev numre på boldene. Og det skete så, og det var helt fantastisk. Det var også sindssygt, at man kunne lave et eller andet. Og så blev der tændt en gnist hos dig, og Ja, i dag der er du blandt andet med til at udvikle teknologier. Du er 18 år gammel, og du har blandt andet udviklet denne her, som vi skal kigge lidt nærmere på. Hvad er det? Jamen, altså, det startede jo som en kagealarm, men det jo egentlig er, det er bare en, nu er den lidt splittet ad, men det er jo bare en knap, der har en lille computer med noget wifi, som kan slutte sig til et netværk. Ja. Og så når man trykker på knappen herover, så kan den her bare sende en besked. Og så kan man jo så efter den besked er sendt et eller andet sted hen, tage stilling til, hvad der skal ske. Så skal der sendes nogle beskeder ud nogle flere steder, eller der er nogle lamper, der skal blinke. Og det, der faktisk skete, det var, at når man trykker på knappen, så firmaets chatkanal gik ligesom amok, men nu er der altså kage. Nu skal I skynde jer. Så det startede som simpelthen en idé til at lave en kagealarm til virksomheder? Ja, men det er jo spændende, fordi den kan jo bruges til hvad som helst. Det er jo bare en knap, og når man trykker på den, så sker der et eller andet. Hvad vil den ellers kunne bruges til, den her opfindelse, du har lavet? Jamen, det ved jeg ikke. Du kan jo sætte alle mulige ting i gang, eller automatisere et eller andet. Eller... Det står inde på chefens kontor. Nu er der møde, så slår chefen på mødeknappen, og så får alle i virksomheden en besked om, nu er der møde. Ja, jeg vil måske ikke selv turde arbejde sådan et sted, men det kunne være meget sjovt. Du opfinder jo ting, altså du udvikler teknologi. En anden ting, som du har fundet på, det er det, vi ser her. Ja, altså, og det er faktisk noget, du har udviklet. Nej, den har jeg faktisk bare købt. Men det er fordi, din bror altid glemte sine nøgler? Ja, men det er simpelthen fordi, at tanken er, det er så ikke færdigt endnu eller noget som helst, det er bare en del, jeg har været ude at købe. Men hvis man nu kan stille et eller andet op i lejligheden, der bare lige kan trykke på den der åbne opgangsdøren knap, så mangler man jo bare noget, der kan sende et signal om, at nu er der nogen, der står foran døren. Og det eneste, den gør, det er faktisk bare at sende et signal, og det er det. Og så kan du måle på, cirka hvor langt væk er du. Og den kan holde batteri i 3 år, og tanken var så, at hvis du monterer den et eller andet sted nede ved opgangsdøren, så ser den ikke særlig mistænkelig ud. Den kan holde batteri super længe, jeg behøver ikke tænke over den. Og så kan du så lave en app til telefonen, der siger, når du kommer tæt på, så giv lige dørtelefonen derop besked om, at nu må døren godt åbne. Hvor får du dine idéer fra til de her opfindelser? Altså, idéer, dem er der overalt. Jeg tror ikke, jeg har én ven, der ikke på et eller andet tidspunkt har sagt til mig, jeg har den her skøre app-idé, eller jeg tænkte lige på, eller et eller andet. Så det er ikke, fordi der er mangel på dem, og jeg får selvfølgelig også en masse idéer selv. Man møder en masse mennesker, og man bliver selvfølgelig inspireret. Men kan man gøre noget for at blive rigtig god til at få idéer og udvikle idéer? Altså, det spændende ved
mig, synes jeg selv, det er jo, at alt det, jeg har lært, det har jeg jo lært på internettet. Eller i hvert fald en rigtig, rigtig stor del af det. Og det betyder bare, at det eneste, man skal bruge, det er en eller anden computer, og så kan man ellers gå i gang og blive lige så dygtig som sådan en som mig. Hvad skal der blive af de her 2 opfindelser? Kageknappen og så den her knap til eksempelvis at hjælpe med at åbne ens dør i lejligheden. Skal du sådan ligesom udvikle et produkt ud fra det, tage patent på det og tjene en masse penge, eller hvad er din drøm? Nu, altså det miljø, jeg er færdig i, som er sådan noget meget, vi deler viden, og jeg vil bestemt ikke være så dygtig, som jeg er nu, hvis ikke jeg kunne spørge nogle mennesker til råds og sådan noget. Det der med at tage patenter, det er vi ikke allermest glade for. Vi skal selvfølgelig dele de ting, vi ved, og så andre også kan blive lige så dygtige som os selv. Så du er ikke ude på at skulle tjene Det vil være dejligt at tjene en masse penge, men jeg tager måske ikke patent på det første. Hvad skal der ske med dit liv nu? Du går i gymnasiet, du går i 2G, du er 18 år og skal op i 3.G efter sommerferien. Sådan fremadrettet, hvor ser du dig selv? Jamen, jeg håber da bare på at være et sted, hvor at alle de idéer, jeg får, kan blive til et eller andet, uden at jeg skal tænke på alle de kedelige ting, som jeg ikke synes er spændende. Så at kunne lave det, jeg er allerbedst til, og så ellers bare fokusere på det. Det vil jo være helt fantastisk. Men må ikke der sker noget spændende? Det kan jo godt være, at der er sikkert også nogen, der sidder derude nu og tænker, ham skal vi have fingrene i. Bliver du ved med at have interesse for det her, tror du, eller er det sådan på hobbyplan? Nej, det udløber i morgen. Ja, okay, så er det godt, du nåede at komme her. Nej, det er selvfølgelig, og jeg brænder for det, og det tror jeg altid, jeg vil gøre. Det kan man jo ikke stoppe. Altså, man må bare gøre det, man synes er fedt. Og så... Hvor var det også spændende at have dig på besøg, Dennis, og høre om dine opfindelser og din passion for den her computerteknologi. Vi hylder dig her i Godmorgen Danmark, så tusind tak, fordi du kom. Fantastisk. Og fortsat god torsdag til dig. Tak. Og hermed har vi altså lige fået bevist, at man både kan være nørdet og have humor samtidig. Fantastisk.